Hvad er det her for et arrangement? Det er Copenhagen Street Festival! Det er anden gang, der bliver holdt sådan en street festival her i den grå hal. Et arrangement, der ligesom prøver at fejre, hvad der sker på streeten. Jeg har the time of my life. Altså, når jeg kigger omkring, der er basket, graf, break-i-gang, chak, vi har for nogle, altså... Der er ikke noget sted, jeg hellere vil være lige nu her. Jeg synes, det er fantastisk. En masse udtryksmuligheder, og alle er bare velkomne. I mit tilfælde, så har det været at spille en masse gode plader, og så være DJ for en masse upcoming rapper, Tingbjerg, Nordvest, en masse drenge, som har været ude og spytte rim for første gang. De var rigtig gode, og de mangler lille mikrofonkontrol, men altså, jo mere man øver sig, jo bedre bliver man jo. Det er fedt. Det er rigtig fedt. Det er første gang, jeg er med som DJ, så kan jeg jo se, at vi kan jo lave åben mikrofon hele dagen, så vi skulle bare have inviteret mange flere MC's. Lige så snart der var et hul, så kunne folk komme op og spytte et rim og sådan noget. Det er jo vigtigt, at folk får optrådt så meget som muligt. Altså. Hvordan er det så med deltagere at være med i det arrangement? Det har været rigtig sjovt, og det er et rigtig fedt arrangement. Jeg har ikke været til det før, og jeg synes også, det er rigtig sjovt. Hvad er motivationen til at gøre det? Det er, når man træner, og så når man laver det, man har øvet på i lang tid, så bliver man motiveret til at træne mere og mere og lave nye ting og nye tricks. Det er fedt at lave nye tricks og sådan noget. Acerta que no microcanga, pumo pipo de Luanda, a gente que acerta na banda, comigo ninguém se zanga, na pista pete que comanda, do bailezão a maianga, e se tomou los senhos langa, é muito bicho na fanta. Vi er klar til at lave vores store illustrationskonkurrence, hvor der er 2 hold, der skal tegne mod hinanden. 2 gutter fra England, og så 2 gutter fra Danmark. Så får de 90 minutter, og så får de kun sorte tusser, og så skal de tage hinanden ud, altså så skal de bare battle derudad. Så det bliver rigtig svedigt. Jeg forventer, at der kommer en masse mennesker, og det bliver en fed eftermiddag. Jeg kan godt lide, det er sådan et eftermiddagskoncept med, der ikke er noget med alkohol, og det er bare at køre om eftermiddagen, og så er folk færdige, og kan gå hjem bagefter det, og det er rigtig sejt. Hvad synes du om arrangementet her? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Det er rigtig god musik, og det er dejligt at se malerne tegne på bladen deroppe. Vinderen, det bliver kåret ved, hvad for en af holdene, som publikum råber højst for. Så måler vi, hvem der får crowden bedst med, og hvem der simpelthen giver den mest gas. Det er dem, der også vinder tegnekonkurrencen til allersidst. Vi har haft lavet en hel masse konkurrencer i Sverige. I Malmø, der har kørt en hel stribe arrangementer, og der er en kæmpe stor finale, hvor der kommer sådan mellem 500 og 1000 mennesker. Kun for at se Secret Wars, ikke for at se noget andet. Så det er rigtig populært i Sverige, første gang i Danmark. Jeg hedder Albert, det her det er Wonderland, skateboardrampen. Den har 10 års jubilæum i år, og vi fejrer det, du ved, vi har det her gadeting her sammen med festivalen nede i den grå hal. Nogle gange så kan det godt være sådan, at breakerne holder en fest, og skaterne holder en fest, men hver for sig. Og her er det fedt at kunne vise alle tingene på en gang, eller være sammen om en ting. Det er også en workshop på en eller anden måde, så folk kan være med og komme og skate med, eller danse med, eller hvad det er. I hvert fald stort tillykke med 10 år her. Tusind tak, Jimmy. Jeg håber at se sig med 10 år nu bagefter dig. Tak. Folk har jo battlet lige siden breakdance opstod i New York i 70'erne. Det at battle, det er en helt grundlæggende ting inden for hiphop. Niveauet er jo meget, meget højt i dag. Heldigvis også i Danmark. Det at holde de her battles, det er også noget, der er med til at udvikle talentet og til at folk ligesom har noget at træne op til. Det er jo mest breakere her fra København, men der er også folk fra Jylland, fra Sverige, der er også nogle hele vejen fra Ungarn. Der er 11 hold, der er med sig til, så det skal nok blive rigtig godt. Hvad synes du om arrangementet her i dag? Jeg synes, det er godt og sjovt, og du ser dans og sang og basket og fodbold og det hele. Synger du selv, eller hvordan? Nej, men jeg vil gerne begynde at synge. Synes du, der er nogle ting, der skulle gøres bedre? Jeg synes, at det skal have større plads, fordi man kan ikke se, når du danser. Der var ikke plads. Jeg kunne ikke se, hvordan det dansede. Kun det. Det er et af mine yndlingsarrangementer i år allerede. Jeg synes det har tukket et klasse over, så det er noget, man virkelig kan være stolt over som hiphop, at vi der selv også er noget hertil. Det er alt, det interesserer mig for det. Det er de ting, jeg bruger tid på, ellers du ved ikke. Det er hiphop, jeg mener, det er fodbold, det er basket, ikke? Jeg mener, så what the fuck, vi har det hele her, altså. Hvad synes du om arrangementet indtil videre? Det er gået super godt. Det er gået rigtig godt. Vi har jo prøvet at køre et nyt pilotprojekt ind i år, og vi ligesom håber på, at næste år, at vi kan få integreret ungdomsafdelingen også. Ideen fik jeg helt tilbage i 2005, hvor nogen, der hedder Copenhagen Cruise, de deltog i noget, som hedder Kulturhavn, en stor kulturfestival nede på Islands Brygge. Og så tænkte jeg, at det kunne være fedt at tage det videre, hvor man bare lavede fokus omkring undergrundskulturen. Vores mål er, at det skal være en årlig tilbagevendende event. Og så er ideen så at skulle præsentere alle græsrodsbevægelserne. Der er jo flere og flere, der er begyndt at beskæftige sig med streetkulturen inden for de seneste år, men man kan sige, at det her er jo sådan det første, der er lavet af sin slags lige pt. Planen er jo, at vi går og har nogle idéer på tegnebrættet omkring at tage det videre til en anden location, og som sagt gør det større, men
et skridt ad gangen. Altså, vi får nogle midler fra Københavns Kommune, men de er ikke sikre hver eneste år, så vi skal ud og fundraise, så vi er ikke sikret på en 09-event, men vi kan jo håbe på, at man synes, det er så fedt, det vi laver, så man fortsætter med at bakke op om det.